says yes after you have said no. Så hurtigt fik jeg ikke lov til at fade, da jeg var diskjockey i sin tid. Men det gør vi altså her på Radio Jazz. Den får lige et sådan. Det var det daværende Klyvers Big Band. Og hvem sang? Det gjorde jeg. Velkommen. Veronica Mortensen. Velkommen til. Tak skal du have. Og du er her jo... Du har været her mange gange, men aldrig hos mig. Nej. Det er du i dag, og det drejer sig om en ny CD. Ja. Presence Past. Ja. Den ligger her foran. Og det er din nummer 6-7 stykker, ikke? 5. Nummer 5. Ja. Ja, men mindre, jeg ved ikke, om du tæller, jeg har jo lavet noget sammen med Peter Wust også. Jo, og så tæller jeg også den med fra Melodikonpriet i gamle dage. Åh, så, jamen, der var kun et nummer på, ikke? Jeg kan bare huske, at der var noget der. Ja, ja. Ja. Men altså, i eget navn, I eget navn er det fem CD'er. Ja. Fem CD'er, og som regel altid med egne ting. Ja. Det har du altid gjort en stor dyd ud af, som en af de få i de år, du har været. Der er utrolig mange, der tager ud og synger andres ting, ikke? Jo. Men du har altid skrevet selv og har oven i købet også fået lov til at spille dem. Ja, altså jeg ved ikke, om jeg er en af de få. Jeg synes, der er flere, der indspiller egen ting, altså, som skriver meget. Ikke? Altså, hver gang de er her med en CD, så er der altid nogen, de har hørt med Billie Holiday. Nå, okay. Ja. Nå, men det er sådan noget helt andet. Ja. Sidste uge, for 14 dage siden, var der en anden Mortensen, nemlig Malene. Ja, som jo også skriver selv. Og også det. Men du har en ny CD her, og den hedder, den har du jo præsenteret som en plade, du ikke kunne som du gerne længe har ville lave. Ja, det er rigtigt. Nu står der standards, men så kendte er de jo heller ikke dem der. Nej. Nej, men det er noget, der er skrevet af andre. Det er nemlig noget, der er skrevet af andre. Altså, jeg kan jo godt lide at skrive selv. Ja. Det er der ingen tvivl om. Altså, men det er ikke sådan, at jeg har den der nødvendighed, jeg bare skal skrive. Det er mere, jeg synes, det er fantastisk at få lov at stå med eget materiale. Mm. Men jeg har ikke den der... altså, der er nogen, hvor musikken bare vælter ud af dem, og de skriver måske 100 sange om året, eller et eller andet. Eller. Og så er der jo den fordel ved at stå med eget materiale, at der er ikke noget, de kan sammenligne med. Også det. Jo, når jeg tænker... Altså, det, som jeg allerbedst kan lide ved det, ikke? Det er, at... at det er jo nogle historier, jeg selv har valgt, eller det er mine egne ord, det er mine egne tanker, eller... hvad der nu er af musik inde i mig, som jeg får lov at stå med. Ikke? Mm. Vi skal høre noget fra din CD. Ja. Åbningsnummeret, som det jo hedder. Det er Born to be Blue, et Mel Tormé-nummer. Ja. Og hvordan du har plukket de ting ud der, det kan vi jo tale om. Men skal vi ikke høre, hvordan det lyder, når en ny Veronica-plade kommer? Lad os gøre det. Born to be Blue. Were meant to live in clover, but they are such a chosen few, and clover being green is something I've never seen.
'cause I was born to be blue. When there's a yellow moon above me, they say there's moonbeams I should view. Beams being gold is something I can't behold, 'cause I was born to be blue. When I met you, the world was bright and sunny. When you left, the curtain fell. But nothing strikes me funny. Now my world's a faded pastel. Well, I guess I'm luckier than some folks. I've known the thrill of loving you. That alone is more than I was created for, 'cause I was born to be og Wells havde ansvaret for denne her Born to be Blue, åbningsnummeret på den nye CD, vi sidder med, Presence Past. Og det var Veronica Mortensen, der sang. Og Veronica, hvorfor hedder den egentlig Presence Past? Kan du ikke lige forklare det? Jo, altså, jeg synes jo, alle de her fine numre, der er skrevet, det er ligesom små juveler eller gaver,
tænker jeg dem som, som er blevet videregivet til os. Så det er egentlig bare det. Det er ikke så dybt på den måde. Altså det, man kan også måske tænke lidt, at det er øjeblikket, der er passeret måske. Eller... Første gang, jeg så det der med present og past, så tænker jeg nemlig på, om det er noget med noget, hvad kan man sige, det er noget med ny vin på gamle flasker, eller om noget med noget nyt og noget ældre, og noget, der var bare lidt spil i det der. Ja. Gitarristen skulle jo måske lige præsentere her, for han havde jo en væsentlig rolle på det nummer der. Det må man sige. Per Møllehøj. Ja. Han spiller fantastisk. Ja, det må man sige. Ja. En flot sådan 50'er-60'er klang der på sin guitar, og det er jo dejligt. Hvordan plukker du egentlig de folk ud der? Kan du måske lige fortælle, hvem der spiller med på pladen? Ja, det kan jeg gøre. Det er det er Jesper Bolesen på bas, og Andreas Fryland på trommer, og Mads Søndergaard på klaver, og Per Møllehøj, som sagt, på guitar, og så er det Thomas Fryland på trompet. Og det skal siges, at hele ideen her opstod lidt af, at jeg snakker ofte med Thomas Fryland, som, hvor vi arbejder sammen. Og der er mange af de numre, faktisk, vi har indspillet her, som jeg har lært at kende gennem ham. Og så det var ham, der faktisk foreslog mig Per på guitar, som jeg slet ikke kender, men de har åbenbart arbejdet sammen før. Mm. Men, det vil sige, mange af de numre, det var ikke nogen, du sådan har kendt i mange år selv? Nogle af dem har jeg, nogle af dem. Men altså, det er en CD, hvor jeg sådan er gået lidt udenom de numre, som er blevet indspillet allermest. Så i virkeligheden, hvis jeg skulle tage de numre, som jeg selv har lyttet til altid, så ville der være mange flere kendte numre med. Altså den første gang, jeg så, der kom et eller andet, hvor der stod, jeg tror, der var inde på Facebook, noget med nogle standards. Ja. Tænkte jeg, altså på den gode måde, åh nej. Ja, det tænkte jeg nok. Nu kommer de alle sammen igen. Lige præcis, og det vil jeg rigtig gerne Fly undgå. Fly me to the moon. Præcis, Og så tænkte jeg, det er nok ikke lige det, der kommer. Nej, jamen altså, og det er jo også skønne numre, jeg elsker dem faktisk, også Fly Me to the Moon, ikke? Jo. Altså, men jeg tænker bare, det er der mange, der har gjort før, og det er dejligt, så jeg synes ikke, der var nogen grund til at gentage det. Så jeg har valgt nogen, som står mit hjerte nær. Mm. Det er ikke nødvendigvis nogen, som jeg har hørt, siden jeg var 5 år, vel? Altså, det er måske nogen, som er... Ja, vi har selvfølgelig også gjort et opsøgende arbejde og fundet frem til nogen, som jeg lige har opdaget, kan man sige, ikke? Jo, fordi det er jo en skattekiste ud over alle grænser, når først man tager nogle spadestik, ikke? Lige præcis. Uha. Nogle gange, hvis jeg støder på en eller anden ting og holder op, så går jeg så finder jeg ud af, jamen så vælter det jo frem med alle mulige ting, og så bliver jeg rigtig nysgerrig, ikke? Ja. Så dukker der noget op, som pludselig man siger, det lyder sgu, det er der aldrig nogen, der har tænkt over før, vel? Det er jo det. Så det får sådan en lille renaissance der. Men det er en meget stille plade. De fleste numre er meget afdæmpet stille. Ja. Er der også en grund til det? Jamen det er nok... jeg tror, jeg føler mig bedst til rette i den lidt mere afdæmpet stil. Ja. Altså jeg tror, jeg betragter ikke mig selv sådan som en karakteristisk jazzsanger, som ligesom kan boldre sig rundt i den her genre. Du er ellers god, når du står med Ernie Wilkins eller... Åh, tak skal du have. Jeg vil sige, big band musik, det trives jeg rigtig godt med. Ja. Så, sådan i trioformat, så har jeg altid bare haft det bedst, når vi ligesom har lavet noget, som var mere afdæmpet, end hvis vi skal lave de der 1, 2 og 1, 2, 3. Altså, så føler jeg, at jeg er lidt på udebane. Altså, så på den måde har jeg valgt det, der hvor jeg føler, at jeg har det bedst. Nu skal vi en tur på fødeklinikken med det næste nummer. Mm-hmm. A Child is Born. Oh ja. Det er et af de numre, jeg har kendt i lang tid. Her kommer den. One work of art.
and warm. Blessed this morn. A Child is Born fra den nye CD, som du jo også har født, kan man sige. Hmm. Og også på LP, kan vi se, den kommer også på en vinylplade. Ja, det er første gang, jeg skal prøve. Der er slet ingen undskyldning for at gå ud og købe den her, fordi hvis man kun har en gramofon for eksempel, så kan man altså også nyde den nye CD med dig. Og Veronica, jeg har jo set, det var det, jeg lige taget og tænkte på, jeg har jo set dig spille med meget, meget, meget små duoer og trioer, og også med meget store orkester og sådan noget. Hvad kan du egentlig bedst lide? Der er ikke noget, jeg kan lide bedst. Nå. Altså, jeg kan rigtig godt lide begge dele. Det er meget forskelligt, det ene fra det andet. Altså, big band er typisk rimelig fastlåst. Der er jo det arrangement, der er, og det er sjældent, man ligesom kan åbne op og sige, nå, nu laver vi
altså skal lige være i solostykket, hvor man kan sige, at vi trækker den lige lidt her og gør nummeret længere på den måde. Mm. Men ellers så er der jo ligesom, når det er så mange mennesker, der skal spille, så er der jo de her ting, der er skrevet ned, og det skal gøres på en bestemt måde. Ikke? Og det synes jeg har sin charme. Det er fantastisk at få det til at leve, selvom man måske spiller det samme mange gange, det samme arrangement, at ja. Få det til at lyde unikt hver gang. Ikke? Mm. Og i forhold til trio, kvartet, kvintet, der er der meget mere elastik. Altså i hvert fald i det orkester, som jeg har fået samlet sammen her i løbet af de sidste år, fordi vi kender numrene så godt, så er det altså ikke sikkert, at et nummer lyder på samme måde. Faktisk nogensinde. Fordi altså, det kan gå alle vejene, når man kender numrene så godt, ikke? Nu kan jeg tage fejl, men er det egentlig ikke den første plade, hvor ikke Mads Berntsen er med? Det var fuldstændig ret, ja. Han er altid med på det, du laver. Ja, det er han. Han er min trofaste pianist. Han skulle i biografen den aften, eller et eller andet, der i indspillet. Eller? Faktisk, for det ikke skal være løgn, så kunne han ikke lige der, hvor jeg var nødt til at lægge den her studieindspilling. Okay, men han var sporet altså? Ja, det var han. Det var godt. men altså, jeg tror også, fra starten af havde jeg tænkt, altså, for jeg har jo mit orkester, som jeg tager ud og spiller med, men jeg havde tænkt, at det her skulle være et lidt anderledes projekt, og det måtte gerne få en anden lyd, end det forrige, jeg har lavet. Så på den måde, så har jeg valgt nogle andre musikere, end dem, jeg egentlig plejer at spille med. Ja, trompetisten, der havde en stor rolle her, det var jo Thomas Fryland, som havde en meget, vi talte lige om den lyd der, ikke noget med delay og noget som helst, en god, tør, stille trompet. Jamen, det er en lyd, vi ligesom har valgt over hele linjen på den her CD, at det er rimelig tørt. Det er Jesper Bolesen, han har været med til at lave og producere det, og ligesom komme frem til den her lyd. Vil du fortælle noget om, hvad vi skal høre nu? Ja, jeg kunne rigtig godt tænke mig at spille det her nummer, der hedder Heart's Desire, som i hvert fald ikke er særlig kendt. Nej, hvem har egentlig oprindeligt sunget den, ved du det? Ja, det vil... Vi kan finde ud af det, mens den spiller. Ja, skal vi ikke gøre det? Ja. Heart's Desire. Ja. Og vi skal lige nævne, at ja, det er jo nyt om jazzscenen, Christian Rude Nielsen i aften med Michael Detekor i teknikken, og gæst nummer 2 eller 3 er det jo sådan set, det er Veronica Mortensen, og det gælder en ny CD, den hedder Presence Past. If you should decide to seek your special dream, your heart's desire, seek your heart's desire, your heart may break. That's the risk your dreams require, the chance you take, the choice you make, and so enough, the season start to slip away, so seize the day, dream your dream and make it grow, you're luckier than most, you know, lucky to be living for your heart's desire.
Her fik vi så endnu et spor fra den nye CD på Stunt. Presence Past med Veronica Mortensen. Heart's Desire. Ikke noget særligt gammelt nummer, men i hvert fald et dejligt nummer. Fandt du ud af, hvem det var, der havde lavet den? Altså, der er en, der hedder Judy Niemark, som har sunget den, men altså, det er ikke... Jeg må indrømme, at det er et nummer, jeg har lært gennem Thomas, så jeg har faktisk fået en note af ham og lært den af den vej. Så jeg kender ikke så godt de forrige indspilninger, men jeg faldt pladask for den. Altså, den Heart's Desire, det handler om at følge sit hjerte, ikke? Der er også nogen, der siger, at hvis de så får et eller andet noget, så er de meget forsigtige med at lytte for meget til originalen. Ja, jeg synes også, det er... Hvad har du med det? Jamen, jeg er fuldstændig enig. Ja. Altså, jeg kan bedst lide at faktisk er det optimalt for mig at få det fra en node, og så lære det den vej fra. Ja. Så man ligesom, apropos det med at childless born, det er, at man føder den selv, kan man sige, ikke? På en eller anden måde. Ja, man får i hvert fald lagt noget eget i det. Hvad skal der så ske nu? Der er noget release på Montmartre. Ja, den 21. Den 21. februar. Ja. Så det, vi kan måske lige sige, at man kan godt købe pladen nu, der bliver altså holdt en koncert i anledning af den der. Ja. På Montmartre. Hvem var der med der? Der har jeg stort set de samme folk, undtagen vores trommeslager, som ikke kunne komme den aften. Faktisk, pianisten kunne heller ikke komme. Så det er Thomas Frylund på trompet, Jesper Bodensen bas, Per Møllerhøj guitar, og... Så er det Frans Rifbjerg på trommer. Ja. Og så hvis man køber billet til den aften, så får man også CD'en med. Okay. Ja. Jamen, det er jo fantastisk. Og der har du været før, ikke? Jo, det har jeg. Ja. Og hvad ellers, hvad er byder tiden ellers på? Du var ude et par dage, både i går og i forgårs, ikke? Jo, Nordkraft Big Band, der var vi i Assens og i Aalborg, ja. Er du stadig inde imellem med Ernie Wilkins, eller hvordan er det? Det hænder, det er ved at være noget tid siden. Ja. Nu er det desværre, det er jo lidt anderledes nu, ikke? Det er uden Bergotsmith nu, selvfølgelig. Præcis, det er med, der er skiftet lidt ud i ting, og de gør det vist nok på en lidt anden måde, og der er lidt forskelligt. Jeg har i hvert fald hørt dig, jeg ved ikke, om det var sidste sommer under jazzfestivalen, tror jeg, det var det også for det forrige sommer, hvor vi spillede. Mm, ja, det er rigtigt. Og det var, ja. Jamen, det er lidt forskellige ting, jeg spiller med, altså... nu med Nordkraft Big Band, som jo er et big band fra Aalborg, der har været så heldig, at de gerne vil lancere nogle af mine numre fra den forrige CD. Fra altså noget af det, du selv har skrevet? Ja, lige præcis, fra Catching Waves, den forrige. Ja. Og der, de har fået lavet nogle rigtig, rigtig gode arrangementer, som Jesper Ries har lavet, og Peter Jensen. Så det har været fantastisk at få lov at stå med mit eget materiale, og så bare med Big Band, ikke? Mm. Så den var jeg spillet lidt med her. Ja. Og så ellers så er det med min kvartet, som jeg tager ud og spiller med. Og vi har en del koncerter her i marts måned faktisk, rundt om i landet. Det vil sige, der er altså jobs også ude i de mindre byer. Ja, og det er så stadigvæk... I er blevet klar over, hvad du står for derude. Og, det håber og så, jeg jo. Jo, men... Og der har vi også på nogle af koncerterne, der har vi besøg af... trompetisten, som jeg havde med på den forrige CD, Peter Asplund, den svenske trompetist, så han skal lige med ud og spille nogle af de her koncerter. Mm. Så der sker noget hele tiden, kan man sige. Ja, heldigvis. Ja, heldigvis. Og vi skal have en enkelt mere fra de nye CD. Mm-hmm. Og det er fordi, det sidste vi skal høre, det der er sådan en lille, igen et lille overlap, fordi nu om lidt, så skal vi tale med Ole Kok Hansen, han sidder hjemme i Ishøj og venter på, at jeg ringer til ham. Mm-hmm. Det handler om, hvad han skal lave under det her Cowbell Music. Der skal han lave nogle ting med Ulla Henningsen og sådan noget. Men han har jo spillet meget med radioens Big Band. Og det sidste, vi skal høre, det er faktisk en indspilling, jeg har. Og du synger i øvrigt med din far, Bridge Over Troubled Water, som jeg har optaget en gang, og den kan jeg så godt lide. Så det er sådan en optagelse, hvad med iPhone eller hvad? Nej, jeg havde en rigtig god. Nå, det lyder sgu godt. Nå. Det er spændt for at høre. Og der, hvor det måske ikke lyder så godt, så gør I det så meget bedre, så det er det, man lægger mærke til. Nå. For du har jo egentlig ikke sunget særligt. Nu nævnte jeg det lige. Altså, din far er jo en god sanger, det ved vi jo. Mm. De er efter ved, at det er din far i hvert fald. Ja. Men I har ikke lavet så meget sammen, vel? Sådan ude på... Har I det? Nej, det har jeg ikke. Jeg tror faktisk, det var... Det var det eneste måske. Ja, jeg tror faktisk, det var første gang, vi sådan optrådte sammen. Altså, hvis man ser bort fra, at jeg, da jeg var... Ganske ung har sunget noget kor for ham en enkelt gang, tror jeg. Altså, men ellers... eller to gange. Yeah. men ellers sådan som... at synge duet, det var første gang, det skete. Der. Ja.
Vi skal have en ting mere, Veronica, og så vil jeg da ønske dig rigtig meget held og lykke derude, og jeg glæder mig til at se dig spille. Tusind tak. Altid en stor fornøjelse. Og så smiler du altid, det er så dejligt. Ja. Det vil jeg godt lige sige. Det kan man jo ikke sige i radioen, men. Nej, det kan man nemlig, men man kan høre det. Ja. Men der er én ting, man aldrig nogensinde undgår at få, når du, eller som man heldigvis får altid, det er det smil. Det er godt at det sælger varen, det er helt sikkert. Det er hvad skal vi høre? Det er det mig, der vælger? Det er nummer tre, jo vi... Var det nummer tre, ja, jeg tror, nej, det var dig, der havde valgt det, men var det gør ikke noget. Det var, he was too good to me. He was too good to me. Ja. Hvordan kommer den ind i sammenhængen? Jeg synes jo simpelthen, den er så smuk og en meget fin tekst. Altså, så den er ikke meget længere end det, at... Og den findes jo i utallige versioner, faktisk. Det er nemlig en af dem, der er indspillet mange gange. Men ja, måske er den ikke helt så slidt. Nej. Så derfor så tror jeg godt tage den på. Du sagde lige det med ordene. Ja. Hvor meget fylder det i en sang? Altså teksten? Ikke? Ja. Ja. Altså hos mig fylder det det meste. Gør det det? Ja, det gør det. Altså det er vigtigt for mig, at det er en tekst, som vil noget, Ja, for jeg kan huske en gang ude i på Amager, det lige sted der. Ja, Ingolfs Kaffebar måske. Ja, for mange år siden, hvor du sang med, det har nok også været med Master. Ja. Hvor du netop, jeg tror det var første gang, jeg hørte dig live, hvor du fortalte meget om, hvad de tekster indeholdt og sådan noget. Ja. Jeg husker, der var noget, jeg kan ikke huske, hvad du sang. Der var lige historie til dem alle sammen. Ja. Jamen, jeg synes, det er enormt vigtigt. Altså, det, man kan sige, i forhold til instrumentalisterne, så har vi sanger den ekstra dimension, ikke? At vi ligesom har en decideret tekst. Selvfølgelig, når man spiller et instrument, så har man også en undertekst, ikke? Men vi er nødt til at forholde os til de ord, der rent faktisk er. Sidder man nu derude og tænker, hvor et år kan jeg egentlig høre Veronica næste gang? Kan man så gå ind på din hjemmeside, der står der på CD'en og se det? Eller hvad skal man egentlig gøre? Har du et sted, jamen, hvor du... det er simpelthen der, man skal der. Trykke veronica.dk. Ja, Veronica med C, og så DK. Og CD'en er altså på gaden nu. LP'en er vist lige på trapperne, jeg tror ikke, den er kommet nu. Nej, den kommer snart. Den kommer, det der er det svære, det er at lave det der præcise hul i midten. Så der skal jeg ekstra til. Men det der er en ting, jeg er godt ved rose, det er, at hver gang der kommer en ny plade med dig, diameteren passer altid lige på... Det er fantastisk. Nå, vi skal høre He Was Too Good To Me. Veronica Mortensen, mine damer og herrer, og tak fordi du kom. Tak fordi jeg måtte komme. There goes my young intended. The thing has ended. Regrets are vain. I'll never find another half so sweet. And we'll never meet again. I was a good sport, told him goodbye. Eyes dim, but why complain? He was too good to me. Get along now. So close he stood to me. Everything seems all wrong now. Smile.
and I was mean to him. He'd never say, go away now. I was a queen to og her tog vi så afsked med Veronica Mortensen, som stille og roligt er på vej ud og hjem fra den nye CD, vi fik her, Presence Past, og det nummer, vi lyttede til, det var He Was Too Good To Me. Se, nu er vi nået dertil, hvor vi skal tale om de næste par ugers aktiviteter. Der sker jo en masse på vinterjazzen, både denne uge og også i næste uge. Det, der foregår i denne uge, der har vi dækket meget af det i mandags, men så den 20. til 22. februar, der er det så Cowbell Music, der laver deres program under ledelse af Benjamin Koppel. Og jeg skulle meget gerne have Ole Koch Hansen igennem. Er du med os, Ole? Ja, god aften. God aften, Ole. Nå, der var lige lidt for meget lyd på der. Ja. Ole, jeg kan se, at du er med i Benjamins program her under hans vinterjazz. Det er så sandt, som det er sagt. Jamen, jeg taler kun sandt. Ja, naturligvis. Sådan er det, ikke? Jo. Og jeg kan da lige sige, at der foregår nogle forskellige ting. Der skal være lidt Billie Holiday i 100 år, der er du så ikke med. Men så er der Alberte Winding, Hugo Rasmussen og ja, Musa Diallo. Der er mange forskellige, men så er der et arrangement fredag den 20. februar, hvor du spiller noget duo med Ulla Henningsen. Det er så sandt. Og det, igen. Jamen, jeg taler kun sandt. Yeah. Og det har I jo gjort nogle gange. Ja, jeg har faktisk spekuleret på, hvor mange år det egentlig går tilbage, men ja. Det kan jeg ikke
udtale mig om med stærlig høj grad af sandhedsværdi. Men det skal nok være en 12-15 år efterhånden. Og i begyndelsen var jeg assistent, som vi kalder det, når vi afløser en, der sådan set er fast akkompagnatør. Ja. Og det var Nikolaj Hess oprindeligt. Ja. Nu opholder han sig jo nok mest i USA. Ja, det gør han jo. Og der har jeg så haft lejlighed til at akkompagnere Ulla Henningsen ved mange forskellige sammenhænge. Altså jazzklubber, musikforeninger og så videre. Og hvis vi skal tale lidt repertoire, for det er jo trods alt også spændende. Hvad skal der nu foregå her fredag i næste uge? Og det er jo 19.30 øvrigt, og i prøvehallen. Det er korrekt. Som du siger. Ja, det er det. Så er det jo sådan set på sædvanlig vis, så kommer vi meget, meget rundt i det musikalske spektrum. Ja, for Ulla Henningsen, hun er jo en af de kvinder, der har haft nogle hits, hvis man kan sige det sådan, inden for jazzen. Nemlig som fortolker af Poul Henningsen. Ja. Det der Liva Weel-repertoire, ikke, fra hendes kendte serie der i tv. Jo. Så det er jo noget af det, folk de kender. Der går ud fra, at der er noget af det blandt andet. Der vil komme nogle af de meget kendte tekster. Ja. Og tilknyttet teksterne er der også nogle melodier, som for at sige det lige ud, så er det jo folkeeje. Altså det er jo Poul Henningsens tekster, og så er det for det meste Bernhard Christensen, der har sat musik til. Men jeg sidder netop her med et udvalg af noderne foran mig, og for eksempel en både meget, meget god tekst, men også en glimrende melodi, er jo I dit korte liv. Ja, det er jo Kai Normann Andersen. Det er Kai Normann Andersen. Ja. Men som sagt, ellers var det jo Bernhard Christensen, der mest tog sig af at sætte melodier til Poul Henningsens tekster. i hvert fald de mere jazzede, ikke? Ja, altså det var det, der stussede jeg lidt, da du sådan forbandt Liva Weels repertoire med det jazzede. Men det er måske at gå for meget detaljer i et program af denne art. Men altså, da jeg nu er med, så kan det godt være, at det bliver drejet harmonisk og måske også en lille smule rytmisk i en mere jazzet retning. Ja, det er klart. Og der vil jo naturligvis også være improvisationer ind imellem. Det kan vi jo ikke holde os væk fra. Men ellers er det jo, altså når vi nu taler om jazz, ikke, så er der også deciderede jazznumre. Bare for at nævne et par af balladerne, When I Fall in Love og You've Changed, I Fall in Love Too Easily og så videre. Autumn Leaves kunne man også forestille sig, at vi måske kom ind på. Og der er jo også hele Bossa Nova-området med Desafinado. Så det er, kan man sige, det er de mere kendte melodier, man kan få et genhør med, ja, når I spiller. Jo, men hvad siger du så? Hvor meget kender du for eksempel Kalle Schewens vals? Den kender jeg en del, men den spiller jo også den. Ja. Det er jo en Evert Taube. Det er det. Jeg tænker, Ole, hvis du lige hænger på et øjeblik. Vi skal lige have en lille lydbid. Jeg har lige fundet noget frem her. Det er godt nok ikke dig, der spiller. Nej. Det er så Nikolaj Hess, men det er God Bless the Child. Ja. Og det er en CD, som Ulla lavede for en 12-15 år siden. Ja, vi skal bare lige for at få noget lyd på. Bliv lige hængende, Ole. Them that have shall get, them that's not shall lose. So the Bible said, and it still is news. Mama may have, Papa may have, but God bless the child that's got his own. That's got his own.
So the rich gets more, while the weak ones fade. Empty pockets don't ever make the grave. Mama may have, Papa may have, but God bless the child. Jeg synes ikke, at vi vil spille mere, fordi det er jo ikke dig, der spiller klaver her. Nej, men det var synd at afbryde den dejlige musik. Ja, ikke? Og nu kunne jeg ikke her i telefonen, kan jeg ikke vurdere. Der var nok ikke trommer med, så vidt nej, jeg kunne ikke, høre. Nej, ikke på den. Det er en plade, hvor Alex Riel spiller trommer, men han var ikke med på den her i hvert fald. Nej, ikke lige det her nummer. Og så var det Jesper Lundgaard på bas. Ja, ja, ja. Og det. Nikolaj Hess på klaver, ikke? Og det lyder jo rigtig. Jeg skal lige, der står en lille, det er sjovt, for det er nu netop, det var den, vi spillede. Der står faktisk Jens Skov Olsen, bas på God Bless the Child. Nå. Det vil sige lige præcis det nummer, der var altså Jens Skov Olsen. Ja, ja. Nå, men CD'en hedder The Man I Love, og det kunne også forestille sig at være sådan en. Du har mixet den, du. Indspillet i Soundtrack 94-95, mix Ole Kok Hansen. Ja, hvad siger du så? Så det var da ikke helt skævt, det her, vel? Nej. Og det er egentlig bare lige, vil spørge dig om, Ole, det er, at du som jo har spillet med så mange, og også har akkompagneret så mange og sådan nogle ting. Hvad har Ulla i sin betoning og sit sprog, kan man sige? Vi ved jo alle sammen, at Ulla Henningsen også er skuespiller. Ja, bestemt. Og der er det jo da helt oplagt, at Ulla er meget optaget af 100%, og måske endnu mere end 100%. Hun er dybt, dybt engageret i indholdet i teksterne. Og at få drejet ordene rigtigt. Simpelthen det, vi kalder at give en fornuftig og dybdeborende fortolkning af teksterne. Og det synes jeg jo er meget spændende. Og det er jo også det, der gør, at publikum virkelig holder sig meget, meget, meget vågne. De sidder helt ude på stolekanterne. Og følger med i altså en kombination af en skuespiller og en sanger, som foredrager disse her vidt, vidt forskellige numre. Når jeg nævnte Kalle Sjevens vals og de der jazzstandards og byens lys i dit korte liv og Norvisen og så videre, som PH står for, så kommer man jo virkelig vidt omkring. Men vi forsøger at binde en sløjfe omkring det hele. Der er i hvert fald alt muligt grund til at glæde sig. Det er den, nu kan vi lige gentage det, det er fredag den 20. februar. Nej, det passer ikke. Jo, den 20. februar kl. 19.30. Det er fuldstændig korrekt. I prøvehallen i Valby. Ja. Og nu jeg har der, Ole, nu er det jo vinterjazz, nu allerede nu her, også næste uge med. Ja. Er der andre arrangementer, hvor man kan høre dig i den forbindelse, eller hvordan er det? Det tror jeg ikke, jeg kan påstå. Jeg er lidt i tvivl. Vi har en koncert mandag den 16. Men har det overhovedet noget med vinterjazz at gøre? Nej, det behøver det jo ikke have. Nej, men der spiller vi i hvert fald med et big band, som vi kalder A Very Big Band. Nemlig. I Vanløse Kultur. Når I skal til Vanløse Station. Den gang? Ja. Ja. Kulturby, hvad hedder det? Kulturstation. Vanløse. Nemlig, ja. Fordi selve spillestedet ligger jo i biblioteket, som det ligger det lige ved siden af S-togstationen. Præcis. Og der har vi for 5/6. gang har vi en meget talentfuld sanger med Sascha Bay. Saschas far er jo den kendte guitarist Henrik Bay. Ja. Og det glæder vi os meget til. Jamen det forstår jeg, og de af os, der har hørt det Big Band, fik jo en god oplevelse, så det er da bare om at gå ud og opleve det. Det er nogle fremragende arrangementer, og ja det er lige for loftet, det letter. Det glæder mig, du synes det. Det synes jeg. Sådan noget som for eksempel, jeg kan blandt andet huske, at du spillede den der Dear Little Anna, eller hvad den hedder, ikke? Ja. Ja, er det ikke rigtigt, den er nyarrangeret? Jo, det, nu er det jo efterhånden et stykke tid, at den er kommet på programmet. Nå. Så ny kan man vel ikke kalde den mere, men det er rigtigt. Ja. Det er en af de mere krævende. Og det er altså i Vanløse, og det var den 21. sagde du? Nej,
det er den 16. Den 16. undskyld, det skal næste blive... Næste mandag, simpelthen. Næste mandag, den 16. Ja. Kulturstation Vandløse. Det. Af Very Big Band under ledelse af Ole Kok Hansen. Og så ellers, som jeg nævnte, og som du også sagde, den 20. februar 1930 i prøvehallen i Valby med Ulla Henningsen. Ja. Så Ole, tusind tak, fordi du var igennem. Velbekomme. Og god vind derude. Ja, tak. Og i lige måde.